Hello. Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag, der er det torsdag den 13. juni. Jeg vågnede klokken lidt over 8, og jeg kunne ærligt talt godt sove længere. Men så har jeg bare ligget her i min dejlige seng og slappet af i en time. I dag tænkte jeg, at jeg vil vlogge min dag, og det er faktisk en dag, jeg har ingen planer i min kalender. Den er helt tom, så vi skal finde på noget at lave, og det var derfor, jeg synes, det kunne være sjovt at tage jer med, fordi at jeg gad faktisk godt sådan tage ind i Magasin. Det gør jeg aldrig, men der er vist udsalg derinde. Det er stadig mega koldt. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er 13 grader lige nu. Det er jo koldt, det er ikke varmt. Jeg går og fryser, så det er lidt nederen. Det kunne også være, at jeg skulle tage fitness i dag. Jeg er bare virkelig umotiveret. Det er torsdag, og jeg har kun været der én gang i den her uge. Men i dag bliver en hyggedag. Vi finder på noget at lave, og så vil jeg egentlig bare vlogge hele dagen. Så lad os egentlig bare komme i gang. Så skal vi lige have rent seng her. Jeg har købt et nyt lag. Det er sådan et 100% hørlag, og det er så lækkert. Så mangler vi bare sengetæppe. Jeg er sådan ret stort ordensmenneske. Jeg har sådan altid ret rent og ryddeligt hjemme hos mig. Det kan jeg bare bedst lige omgås i. Men nu skal I lige se, hvor flot det er. Pæn spisestue. Og de her blomster har jeg fået af min kæreste. Ej. Og min tv-stue derinde, det må altså være mit yndlingsrum. Jeg synes bare, det er så pænt. Prøv lige at overveje. Det ser bare virkelig flot ud, synes jeg. Med det her, der giver jeg altså lige lidt ros til mig selv og min indretning. Jeg synes virkelig, det er blevet flot. Så nu skal vi lige ud i køkkenet. Det er altså noget, solen skinner. Så det er vi glade for. Iskoldt vand om morgenen. Så lækkert. Nå, men jeg skal have mig noget breakfast. Så jeg tænker lige, at jeg tager noget skyr. Den her, den smager faktisk sindssygt godt. Og så er der ikke sukker i, og der er ret højt proteinindhold. So, we like that. Og så har jeg sådan lidt lækkert, frisk frugt her, som jeg tænker kunne være ret lækkert. Og så noget granola. Så er der breakfast. Det ser da lækkert ud. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil sidde og se et afsnit Paradise. I min sidste vlog, der sagde jeg jo, at jeg var startet på Paradise sæson 8. Og det er bare god reality-tv. Jeg ser slet ikke reality længere. Det smager godt. Det er mega lækkert med de der friske jordbær. Så nu er klokken blevet 10:30. Jeg har fået spist morgenmad. Det smagte faktisk sindssygt godt, det der. Så jeg har fået snakket lidt i telefon med min kæreste. Jeg er faktisk også alene hjemme hele den her dag. Han kommer slet ikke hjem, fordi han skal sove hos hans far. Fordi han arbejder op nordpå, hvor hans far bor. Så i stedet for at køre hele vejen til København igen, så kan han bare overnatte der. Så det kommer han til at gøre nogle dage her i juni. So I'm alone home. Nu har jeg lige pakket min taske. Og så tænker jeg, at jeg kører en glute workout i dag. Så lad os egentlig bare hoppe afsted. Kvart over 1 eller sådan noget, så jeg er i hvert fald blevet mega sulten, klar til noget frokost, så nu vil jeg lige vise jer, hvad jeg har købt. Jeg har købt nogle æg, noget kyllingebryst til, når jeg laver omelet, nogle blåbær, den her lækre skyr, som jeg også spiste i morges. Så jeg, at de har fået de her vildt lækre durum café sandwich i sådan noget lidt, det vinder lidt sådan noget ciabatta-brød. Så lækkert seriøst, og jeg har jo sådan en panini-grill, så nu bliver jeg mega inspireret til at lave sådan en her til frokost. Så det tror jeg, jeg vil gøre. Og til det, så har jeg så købt serrano, det synes jeg kunne være mega lækkert i. Og sådan noget kyllingekød, som jeg kan putte i til en anden gang. Så jeg købte en lækker spejepølse. Det er altså lækkert oven på ristet rugbrød med lidt rødløg ovenover. Mås! Så har jeg købt noget salat. Så har jeg købt noget mayonnaise let. Og så har jeg lige købt en tomat. 2 kroner. Det var indkøbshaul, og jeg tænker bare, at jeg vil få lavet mig den der sandwich. Jeg tænker, at jeg vil lave mig sådan en pesto dressing til min sandwich. Og jeg tænker bare, at jeg vil blande pesto og mayo i en skål. Det tror jeg vil være ret lækkert. Ej, fuck, hvor lækkert. Jeg tror virkelig, det er godt. Det er sådan en panini-grill, jeg har her. Jeg fik den af mine forældre, da jeg flyttede hjemmefra. Og lidt salt. Ej, det er sgu da meget lækkert, det her. Jeg har sådan en smørspray, som jeg lige sprayer på. Så. Prøv lige at se, hvor god den blev. Så skal jeg bare have det her i, nogle tomater og det her. Serrano-skinke og salat. Det her, det ser jo seriøst lækkert ud. Så. Så er der sandwich. Vi skal selvfølgelig lige smage den. Den er godkendt, den her. Det regner bare sygt meget lige nu.
Se det der rør. What, det ser sygt ud. Men det er også sådan lidt hyggeligt at kunne sidde herhjemme og sådan kunne høre regnen. Så nu tror jeg lige, jeg vil se et afsnit Paradise til. Jeg er nået til episode 34. Okay, jeg faldt lige i søvn på min sofa i sådan over en times tid. Jeg er så træt, jeg ved synes ikke, hvad der sker. Jeg falder om på sofaen de her dage med en lur. Det kan være, det er mine allergipiller, jeg tager. Det er bare irriterende, fordi det endte med, at jeg lå sådan her med min sok for at holde for lyset. Eller gør det mørkt, mener jeg. Det er trækket. Så ja, jeg skal sgu lige bade. For fuck'em. Hvad fuder, gutter? Jeg føler ikke, jeg har lavet så meget i dag nu, udover at være i fitness, til Paradise og spise mad. Men sådan nogle dage har man jo også. Men jeg tror bare lige, at jeg tager en skyller uden hår, fordi mit hår er faktisk fint nok. Og så tænker jeg, at jeg vil lave en sleek i dag. Jeg synes bare, man ser så sej ud med sleek bun. Bare generelt sådan en sleek her. Så jeg tror, jeg vil lave en sleek bun. Så jeg skal bare lige ind og i bad. Og så tror jeg lige, at jeg vil barbere mig også. Og jeg har faktisk en anbefaling til jer. Og jeg skal nok lige sige reklame, fordi jeg har lige lavet et samarbejde med dem her. Men det her er... Ja, jeg spildt. Det her er ikke en del af samarbejdet. Jeg vil bare lige sige, at de her skraber, de er seriøst gode. Så hvis I mangler skrabere, så kan jeg virkelig anbefale dem her. Jeg ved, man kan få dem i normal. De er fra Gillette Venus, og jeg har nummer to, fordi jeg bruger dem til to forskellige steder. Så den ene her, den hedder Gillette Venus Comfort Glide Sensitive. Den har sådan moisture aloe vera bars her, og den er sindssygt god til på benene og underarmene. Så den bruger jeg dertil, og så i intimområdet, down there, der bruger jeg så den her. Den er specielt designet til intimområdet. Det er også godt at bruge to forskellige skraber, så man ikke bruger den samme skraber til alt, fordi der er you know, bakterier og sådan noget der. Og det her, det er Gillette Venus for pubic hair and skin. Og den har sådan nogle protect et eller andet. Så den er designet til ikke at give rødme og irritation og knopper og kløe og alt sådan noget. Det er de begge to faktisk. Men ja, Girls Don't Gatekeep og de her to er seriøst til dags dag, så de bedste skraber, jeg har prøvet. Det vil jeg bare lige sige til jer, fordi, hallo, altså, det er mere at give nogle tips og tricks. Så har jeg været i bad, så nu tænker jeg bare, at jeg vil lave min sleek bun. Jeg plejer at bruge den her børste. Den ser sådan her ud, fordi den er sådan lidt pig-agtig, så den er ret god til sådan virkelig at få børstet. Jeg føler faktisk, at mit hår har god potentiale til en god sleek lige nu, fordi det stikker ikke i alle mulige retninger. Og så plejer jeg at bruge en gel fra normal. Det er bare den her. Jeg tror godt, alle har set den før. Så ja, jeg tager bare det her gel ind i håret. Der er faktisk også noget, jeg gerne vil fortælle jer. Så nu kommer vi back to the old story times. Der var engang, jeg lavede ret mange story times, fordi at der sker vilde ting i mit liv nogle gange. Så jeg har haft en meget lang pause med at gøre det, fordi at jeg har bare ikke orket drama. Selvom jeg altid snakker anonymt om folk, så finder folk ud af det, og så er de sådan der til mig, og jeg orker det ikke. Men jeg føler bare, jeg vil faktisk gerne fortælle jer sådan, hvad der skete. Og det tænker jeg, jeg kan gøre, mens jeg lægger makeup. Det var noget, der skete, da min bror og jeg, vi var i Kødbyen sammen. Vi var bare ude og hygge os, og så var der nogle, altså, mærkelige mennesker. Synes jeg i hvert fald. De opførte sig virkelig underligt og virkelig ubehageligt. Og til dags status, jeg ved stadig ikke, hvad det er, jeg har gjort. Så det er det, der er underligt. Jeg ved ikke, om det bare var, fordi det var mig, hvilket er fucking irriterende. Mit hår har virkelig potentiale i dag. Det arbejder faktisk med mig. Og ikke imod mig. Så er der sleek bun. Jeg kan godt lide, når mit hår det stritter lidt heromme. Jeg plejer også altid lige at lade det her gel sidde til det tør. Altså efter jeg har lagt makeup. Og så rærer det lige igennem en gang til. Og så er det perfekt. Fordi lige nu er det stadig sådan vådt og lidt grumpy. Så nu synes jeg egentlig bare, at vi skal gå ind og få lagt lidt makeup. Story time. Om da jeg blev overfuset i Kødbyen. Eller hvad det hedder. For det var ikke et overfald. Det var mere sådan verbalt. Nå, min bror og jeg, vi var taget ud klokken 9, fordi vi gerne ville ud og drikke lidt drinks, så lidt øl og bare have en hyggelig fredag. Jeg skal lige sige, det her det skete for cirka en måned siden. Det var i hvert fald i maj måned. Vi har været på en bar på Nørrebro, og så tager vi så i Kødbyen, hvor vi først er på Gorilla, og så tager vi hen et andet sted, som min bror kendte. Og her var klokken sådan omkring midnat. Så vi tager så herhen, og der er sådan ikke særlig mange mennesker, men folk de sidder sådan udenfor. I Kødbyen er det jo meget sådan, at man sidder udenfor på de der bordbænke, som er tilknyttet den restaurant, som man vælger at besøge. På det her tidspunkt, altså kl. 12, der havde dødspisset ramt mig, så jeg skulle virkelig tisse. Så vi går ind på den her restaurant, og der er ikke særlig mange mennesker indenfor. De fleste er sådan lidt udenfor, men der er sådan lidt, vi lukker snart stemning. Nå, min bror og jeg, vi går op i baren, og han bestiller så to kolde øl. Og jeg siger lige til min bror, at jeg skal lige tisse, så jeg finder lige pigetoilettet. Og på den her restaurant skal det lige siges, der er kun et
pigetoilet. Så jeg går hen mod toilettet, og lige inden mig, så går der to kvinder, piger, jeg ved, altså, de er omkring 30 år, så hvad kalder man det? Der går i hvert fald to piger ind på toilettet, siger jeg bare. Jeg sætter mig så i kø. Heldigvis var der sådan et lille sted, man kunne sætte sig, så det hjalp lidt på, at jeg ikke skulle tisse så voldsomt meget, for jeg skulle virkelig tisse, jeg havde virkelig ramt den der, fuck, jeg skal tisse, jeg håber, de skynder sig, de der to. Nå, men jeg sidder så og venter, og venter, og venter, og venter. Jeg er sådan der, hvor lang tid kan det faktisk tage? Og jeg sidder og kigger på klokken og ser, nu har de været derinde i 10 minutter. Det er så lang tid at sidde og vente i 10 minutter. Overvej, hvis man skulle vente på bussen i 10 minutter. Altså, det er bare lang tid, og især når man skal tisse. Så jeg sidder der og venter, men tænker bare, fordi altså, jeg er sådan ret generet som person, så jeg kan ikke lide at, ja, I don't know. Jeg tænker bare, okay, nu lader dem lige være derinde, og jeg sidder bare her stadigvæk og venter. Der sad jeg så i lang tid, og så kommer der så en anden pige og stiller sig i kø, så nu er vi to, der venter. Og det var faktisk derfor, at jeg tænkte, okay, nu kan jeg godt lige banke på døren, fordi nu har de været derude i rigelig lang tid, så hvad laver de derude? Altså, det tager ikke så lang tid at tisse og gå ud, og man må godt lige være en girl's girl og sådan vide, at der er andre piger, der står og venter derude, så jeg tror faktisk godt, de vidste, at der var andre, der ventede, men jeg tænkte, at det kunne være, at de havde glemt det eller et eller andet, siden de var derude. Og da der så var gået et kvarter, jeg kunne se på klokken, fordi jeg sad på min telefon, så jeg kunne se, at de havde været derude et kvarter, og så vælger jeg så, okay, nu banker jeg lige på, også for hende den anden piges skyld, som stod op, fordi jeg kunne have set på hende, okay, hun skal også tisse, hvis de to, der skal tisse vældig meget. Så jeg rejser mig lige op og vælger at banke på, og jeg ved ikke, hvor hårdt jeg banker på. Det har jeg tænkt meget over efterfølgende, fordi jeg tror, det er det her bank, der ligger i alt, hvad der skete efterfølgende. Jeg havde selvfølgelig også lige fået nogle øl og nogle drinks, så jeg var det måske lidt bedukket, men ikke sådan meget. Men jeg har virkelig overtænkt det her bank efterfølgende, fordi jeg har bare været sådan, hvor slemt kunne det være. Igen, jeg er ikke sådan en højt råbende sådan type som person, så jeg tror bare, jeg har banket sådan her. Altså, fordi der var også musik og sådan noget, så ja, det tror jeg, jeg havde gjort. I det, jeg banker, går døren op. De her to piger, aka 30-årige kvinder, de kigger så på mig, og hende, der står derude og venter sammen med mig. Og hun siger så rigtig sådan surt, hvem var det, der bankede? Og hun har sådan nogle stigende øjne. Altså, jeg blev helt sådan der. Og jeg tænker, hvad fuck? Hvad fuck, gutter? Og jeg tænker bare, altså, jeg er i gang med en hemmelig vision, der er med i Paradise Hotel eller hvad. Så jeg siger så, det var mig. Ej, jeg gad godt have set den der situation for mig, fordi det var så tragisk komisk. Så kigger hun så på mig med hendes stigende øjne. Sådan rigtig, altså jeg husker bare de der øjne, som var sådan der, det var da godt nok aggressivt, siger hun sådan meget. Og så tænker jeg, altså jeg tænker, okay, get over it, get out, jeg skal pisse. Men det var selvfølgelig ikke min mening at banke aggressivt. Og hvis det nu er, at du sidder og ser med, det ved jeg jo ikke, om du gør. Men hvis du sidder og ser med, så skal du bare lige vide, det har selvfølgelig aldrig nogensinde været min intention at banke aggressivt eller forulempe jer. Ej, hvad siger man? Det har aldrig været min intention at gøre noget mod jer, der var irriterende. Og jeg er altså normalt ikke en type, der banker på toiletdøre. Men det var kun fordi, jeg skulle tisse så meget. Og hende den anden, der stod og ventede, skulle også tisse. Jeg kunne se det. Og vi havde siddet og ventet i et kvarter, og der var kun ét pigetoilet. Jeg tror endda, at drengetoilettet var nedenunder. Der stod i hvert fald bare ladies med sådan noget lysende lysskilt. Jeg kan faktisk ikke huske ordret, hvad jeg svarer, men jeg husker det, som om jeg siger sådan noget med, jamen vi er andre, der skal tisse. Jeg skulle i hvert fald bare tisse, jeg kunne ikke rigtig koncentrere mig om noget. Det eneste, jeg koncentrerede mig om, det var sådan, at jeg skulle ind på toilettet, og derfor skulle de ligesom smutte. Men hende der den ene, hun får råbt lidt sådan et eller andet til mig, og jeg er på vej ind på toilettet, og jeg sætter mig ned og tisser, og det var virkelig rart. Fjerner I det der? Oh. Og så tænkte jeg, hvad skete der lige? Hvorfor flippede hun sådan ud? Jeg forstod det vitterligt ikke. Så tænkte jeg, åh nej, for så begyndte jeg at overtænke, har jeg gjort noget forkert? Hvad gjorde jeg? Gjorde jeg et eller andet? Må man ikke banke på nogen, der har været inde på toilet i et kvarter? Sådan, hvad lavede de? Også fordi de åbnede døren med det samme, så jeg ved, en af dem har ikke lige siddet på tønden. Og altså, skulle jeg gå rundt med tisse i bukserne i Kødbyen? Det der skulle da ikke nogen, der har lyst til at gå rundt og have tisse i bukserne. Nå, men jeg skynder mig at få tisset og vasket hænder og skynder mig ud, for jeg ved jo, at hende her, min fellow girl derude, hun også skal tisse. Det er den stil, man skal have. Det er, når man ved, der er andre piger, der står derude, man skal tisse, så skal man lige skynde sig, fordi at vi skal tisse. Jeg går så ud, og så spørger jeg hende her pigen, jeg stod i kø med, hvad gjorde jeg noget forkert? Fordi jeg havde som sagt tænkt lidt over, sådan, hvorfor hun flippede så meget ud på mig. Jeg forstod det ikke. Jeg kunne ikke få det til at hænge sammen. Så hende her pigen, jeg stod og ventede i kø med, hun var også bare sådan, nej, hvad? Jeg forstod slet ikke, hvad der skete. Jeg ved slet ikke, hvorfor hun flippede så meget ud. Og de havde også været derinde i en evighed, får hun sagt. Og så var jeg sådan, ja. Og så sagde hun, du har ikke gjort noget. Og så går hun ind og tisser, og jeg går så videre. Fordi så ringer min bror til mig, og jeg tager telefonen, og han er sådan, hvor bliver du af? Og jeg er sådan, sorry, der var lige nogen inde på toilettet i lang tid. Og jeg finder så min bror, og vi er stadig indenfor på restauranten på det her tidspunkt, og jeg siger så, jamen jeg ved ikke, hun blev lidt sur på mig, hende der var inde foran mig. Og i det, jeg siger det, så får jeg så øjenkontakt med en udenfor. Der er jo sådan store vinduer på de her
Kødbyen restauranter. Og hun står så derude sammen med hendes veninde, søster. Og jeg kan så se, hun snakker om. Altså, der er ingen tvivl. Hun har i hvert fald heller ikke lyst til at lægge skjul på, at hun står og snakker om. Og fordi så begynder hun at pege, som om hun siger, det er hende derinde. Og hun står ligesom sammen med hende, hun var inde på toilettet med, og en anden dreng. Og sådan, som om hun forklarer alt muligt. Som om hun forklarer, sådan, hvad der er sket og sådan noget. Og jeg tænker bare, hvad er det, der er sket? Jeg bankede på et toiletdør, fordi jeg var pisse i bukserne, jeg havde været derinde i alt for lang tid. Min bror opdager selvfølgelig, at der foregår et eller andet, så han vender sig om, og så kigger han på mig sådan, hvad er det? Hvad sker der? Hvem er det? Så siger jeg, fordi jeg bliver mega sådan, så jeg er sådan, det var hende, der var inde på toilettet før mig. Og han kan så godt se, at de står og opfører sig, eller i hvert fald hende her, den ene, hun står og opfører sig sådan ret ubehageligt. Så han siger sådan til mig, fuck dem, lad os gå ud, drikke de der øl, de er ved at blive varme. Vi går så udenfor faktisk der, hvor de er, men vi sætter os så bare på en anden bænk lidt længere væk. Og der sidder vi så og snakker, og jeg kan ligesom fornemme, at hun bliver ved med at snakke om mig lidt i ny og næ, sådan, og peger og sådan. Du ved, jeg forstår bare ikke sådan, hvad er der at sige. Altså, hun fik det til, som om jeg havde sådan dræbt hendes hund ud på det der toilet eller et eller andet. Altså, jeg kunne seriøst ikke forstå, hvad det var, jeg havde gjort, der var så voldsomt provokerende. Jeg forstod det ikke. Og hvad var det, hun kunne stå og forklare om i så lang tid? Jeg synes også bare generelt, det er ubehageligt, når man ved, at der er en, der står sådan og snakker om en. Og især, når man er sådan, meget det, du siger, kan ikke være sandt. Fordi, hvordan kunne du snakke så meget om, at I havde været inde på et toilet i alt for lang tid, og at jeg, fordi jeg var ved at pisse i bukserne og havde ventet i et kvarter forud, vælger lige at banke på, så I bliver gjort opmærksom på, hvis I ikke allerede var det i forvejen, at der faktisk var andre, der stod og ventede og skulle tisse. Vi får drukket den der øl, og stemningen er der bare. Jeg synes, det er nederen at sidde der, når de der står. Og det er som om, hun skulle forklare det til alle i den der vennegruppe, de var sammen med. Jeg forstår det ikke, og de var sådan alle sammen omkring de der 30 år. Altså, de er nærmest 10 år ældre end mig. Slap dog af. Men jeg ved i hvert fald ikke, hvad det var, de stod og snakkede så meget om. Jeg synes faktisk, det var virkelig ubehageligt. Så min bror og jeg, vi vælger, når vi har drukket den der øl færdig, så smutter vi så. Da vi skulle smutte, så var vi også nødsaget til ligesom at gå op og gå forbi den der vennegruppe, de stod sådan i udgangen / indgangen / gangen der udenfor, i det der udenfor areal, så vi var nødsaget til ligesom at gå op og gå forbi, og jeg tænkte bare, jeg går bare forbi, altså jeg gjorde ikke noget, jeg gik vidderligt bare forbi, fordi jeg skulle videre, jeg skulle have en god aften, jeg valgte at skulle have en god aften, jeg gad ikke have en drama-fuld aften. Nå, i det jeg går forbi, fuldstændig uprovokeret, bare fordi jeg skal forbi, så peger hende der så på mig og siger så højt, så jeg kan høre det, det er hende der, og der er jeg meget et retfærdighedsmenneske, og jeg gider ikke finde mig i sådan nogle der ting, så der vender jeg mig så om, og så siger jeg, hvad hende der, hvad er der? Fordi jeg var blevet så irriteret over hendes opførsel og sådan alt det, der var sendt. Altså, slap dog af! Og jeg tror, hun får lidt et chok over, at jeg rent faktisk svarer. Jeg tror ikke, hun havde regnet med det. Så det er som om, hun lige sådan stopper lidt op, og så kigger hun på mig, og så er hun sådan stille, men så siger hun, ej, jeg skal slet ikke snakke med dig. Eller sådan, jeg skal slet ikke snakke med hende. Og hun sagde, jeg skal slet ikke. Du er bare sådan afvisen, jeg skal slet ikke. Og så går hun ligesom sådan væk. Og der er mange af hendes venner, der begynder at sværme til. Og så prøver jeg sådan at sige til hende, du står og snakker om mig, hvorfor kan du så ikke snakke til mig? Det var et meget validt spørgsmål. Så kommer der en eller anden af hendes venner, en af dem der, hun har stået og forklaret alt muligt til. Han siger så, at jeg skal smutte, og vi var ligesom på vej til at smutte. Så det var ikke mig, der har gået hen og opsøgt hende. Der foregår så mange ting, og der kommer så mange mennesker, og det var faktisk virkelig, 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 virkelig ubehageligt. Og min bror han står og siger, kom Louise, kom Louise, men alligevel så er jeg bare sådan der, hvad er der? Sådan, hvad, jeg kan godt snakke med hende, sådan, hvad er det, jeg har gjort, så kan jeg lade at snakke om det. Altså, kvinde til kvinde, så jeg kan forstå, hvad det er, jeg har gjort, for jeg kan ikke se, det, jeg har gjort, er forkert. Det er jo ikke, fordi de lige er kommet ind på toilettet, og jeg er den der irriterende trunde, der står og banker på, hvor jeg står og banker på, inden de overhovedet har nået at trække bukserne ned. Det er jo ikke det, der er tilfældet. Nå, men der er rigtig mange af hendes drenge venner, der kommer hen til mig, sådan, at jeg skal gå og sådan noget der. Og jeg var også bare sådan, jamen, det var jeg sgu da også på vej til, altså. Og så lige pludselig, så kommer der en eller anden mand løbende imod mig, altså ret sådan truende, sådan frontende, og han siger alt muligt crap. Han begynder først at spørge, om jeg er fra Jylland, sådan rigtigt, eller fra Jylland, eller fra Jylland. Og jeg sådan svarer ham ikke lige, fordi jeg står lige og har en lille dialog med en af de andre mænd. Og hende der, trunden, hun står og gemmer sig deroppe bagved. Hun kan hun bare ikke snakke til mig. Og han bliver ved, er du fra Jylland? Er du fra Jylland? Og så er han sådan, er du jyde? Er du jyde? Og jeg forstod ikke, hvorfor han spurgte, om jeg var fra Jylland. Så jeg kigger så på ham, fordi jeg registrerer, hvad han spørger mig om. Og så er jeg sådan der, nej, jeg er fra København, får jeg så sagt. Så er han sådan, nå, du er fucking grim, du ligner en fucking jyde, du er fucking grim, du snakker jysk. Han blev ved med det der Jylland-nået, og jeg tænker bare, et, hvad der gav med at være jyde? Og jeg fattede ikke helt, men han stod i hvert fald bare, det er sådan, at røve mig, og så sagde sådan, jeg skal smutte. Og det skal lige sige, alt det her skete så kort, så det var ikke, fordi jeg blev i problemet, og ville lave problemagtigt. Det var, fordi alt skete sådan der på 10 sekunder, følte jeg, jeg nåede ikke engang at registrere det, og jeg nåede ikke engang at smutte, og vi var, det skal lige sige, vi var på vej til at gå.
Det var hende der, der begyndte at sige, det er hende der. Normalt jeg svarer. Hendes søster der, hun gjorde ikke noget i hele den her situation. Hun sad bare og kiggede. Hun sagde heller ikke noget. Hun var sådan, hun sad bare. Jeg tror måske godt, hun kunne se, at der ikke rigtig var noget. Nå, ham der manden, der spurgte, om jeg var jyde, ham finder jeg så ud af, han er kæreste til hende der. Hende der, der har lavet et problem. Eller i hvert fald har et eller andet voldsomt problem med mig. Og jeg var i chok over alles opførsel. Så min bror, han står og siger til mig, kom Louise, lad os smut. Og så kigger han på min bror, og så siger han, er du hendes kæreste? Og min bror siger så, nej, det er min søster. Og så siger han, nå, man kan jo ikke sige sin søster, hun skal et eller andet, holde sin kæft, eller du ved. Han stod der, og jeg altså ikke for noget, men jeg tror, synes, han var på stoffer, fordi han var virkelig sådan, ej, altså han var helt det der adrenalin sur. Og jeg tror engang, det værste er, jeg tror engang, at han vidste, hvad der var foregået. Jeg tror bare, at han måske havde fået at vide et eller andet med, der er sket et eller andet med din kæreste, og så han bare hen, hvem er det, der foregår-agtigt, og så er det åbenbart været mig, der har fucket. Så kigger han så direkte på mig igen, og så siger han, okay, skal jeg teste din bror, fordi du har været fræk i munden. Men jeg forstod ikke, hvad havde jeg gjort? Hvad havde jeg sagt? Hvornår har jeg været fræk i munden? Er det at være fræk i munden, at jeg siger, hvad er der? Altså vitterligt at stille et spørgsmål, hvad er der? Er det at være fræk i munden og sige, jamen vi andre, der skal tisse? Jeg forstår ikke, jeg forstod det ikke, og jeg tror ikke engang, han vidste, hvad jeg havde gjort. Jeg får så også spurgt ham der, hvad er det, jeg har gjort? Fordi at jeg sådan, jeg er seriøst i chok, og jeg er totalt forvirret. Jeg er så forvirret. Det er også noget, jeg har tænkt meget over efterfølgende. Det er vitterligt sådan der, men hvad var det, jeg gjorde, der tændte hende og ham så meget af? Det er det, jeg stadig ikke forstår den dag i dag. Og igen, altså hvis I vitterligt kigger med, så vil jeg bare lige have, at I skal vide, at jeg synes, det var en virkelig underlig opførsel, og det var en situation, der slet ikke behøvede at være. Det var virkelig, virkelig ubehagelig situation at stå i, og det var virkelig ikke sjovt, og jeg håber virkelig ikke, at I sådan opfører jer på den der måde over for andre mennesker, fordi det var virkelig ikke okay, og nu har jeg også sagt virkelig mange gange, men det var virkelig ikke okay. Så han begyndte at stå og true os, og hans ven stod ligesom og holdt ham, så det var meget sådan noget hold mig vibe-agtigt. Det var meget truende adfærd, og de bliver så alle sammen ved med at stå og sige, smut med, smut med. Ludvig og jeg, vi gik jo, og det er faktisk lidt irriterende, når jeg tænker over det, for de troede sikkert, at det var dem, der fik og smidt ud, men sagen er den, vi var jo allerede på vej ud. Men vi gik så, fordi vi var de voksne her, selvom de der, de var 10 år ældre end os. Det var seriøst til grin, synes jeg. Og jeg var i chok over ham deres opførsel. Sådan, han har selv børn. Hvordan kan du opføre dig sådan der over for en pige i byen, som ikke har gjort noget, hvis du selv har døtre? Og jeg vælger at fortælle jer det her, fordi et, why not? Og to, fordi jeg synes, det var fuldstændig uacceptabel adfærd, og fordi jeg vitterligt stadig til dags dato ikke kan se, hvad jeg har gjort. Jeg synes heller ikke, man skal behandle folk sådan der, fordi det er jo ikke sjovt, man er jo vel ude en fredag aften for at have en hyggelig aften. Ludvig, jeg ville jo så heller ikke have, at vores aften blev ødelagt af det der, selvom det gjorde den nok lidt alligevel. Vi prøvede i hvert fald at sådan tage på en anden sted og drikke lidt en øl, men jeg gad bare ikke helt, og så endte jeg med at tage hjem og sådan. Og det var bare, ja, det var min storytime, og nu fik jeg også lagt min makeup. Jeg ringede til min mor dagen efter og fortalte, hvad der var sket, så var hun også bare sådan, Lyse, du er så uheldig, sådan nogle der ting, de sker for dig, fordi jeg fatter ikke, hvorfor er det, det sker for mig. Jeg kunne forstå det, hvis jeg havde været mega flabet eller provokerende, eller havde banket lige så snart, de havde lukket døren, eller bare haft mega meget attitude, men jeg prøvede faktisk virkelig, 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 virkelig at undvige den der situation. Jeg gad ikke lave drama. Jeg gad ikke have det mærkeligt, især når der ikke var en grund til noget som helst. Jeg var bare ved at tisse i bukserne. Det var vitterligt. Okay, det var faktisk min blæres skyld, for det var den der... Det var den, der var ved at eksplodere. Jeg føler, det er blevet helt mørkt. Jeg ved ikke, om det var, men det har seriøst været så skidt så vejr i dag. Så har det været mega regnfuldt, så har det været solskin, så har det været regn, så har det været sol, så har det været helt mørkt, så har det været helt lyst. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Lad mig lige gå ud og se, hvordan det står til. Ej, det er så mørkt. Lad være, jeg skal lave hål. Jeg tror måske bare, det er en mørk sky, fordi der står også, at det vil klare op. Nå. Nederen. Fordi sagen er, nu skal vi lige tilbage, back to reality, vi har lige været i en drama world. Sagen er, som I så i starten, er den her video jo også sponsoreret af NAKD. Det vil sige, at jeg har fået bestilt nogle ting hjem den her måned, og så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer. Så jeg tænker lige, at jeg vil sætte mig ned og få lavet et haul til jer. Jeg har nemlig glædet mig til at vise jer de her ting. Så er vi klar til månedens Naked haul. Og den her gang har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer. Lige nu der kører Naked nemlig sådan en kæmpe sommer sale, hvor der er op til 50% rabat derinde. Så med min rabatkode MASSENYT, så kan I altså spare 10% ekstra rabat. Og det er meget lækkert. Der er allerede mega meget rabat op til 50%, og så kan I så spare yderligere 10% med min. MASSENYT vil være gyldig i en uge, så der er masser af tid til at gå ind og shoppe. Det kan være, at I skal have noget nyt her til sommeren, til en ferie, til en festival eller et eller andet. Så nu vil jeg i hvert fald vise, hvad jeg har fået bestilt, og så kan det jo være, at I får lidt inspiration. Der vil i hvert fald også være links nede i beskrivelsesboksen. Det første, jeg vil vise jer, det er de her mega seje flip-flops. Jeg synes i hvert fald, de kan noget. De er mega behagelige at gå i. Jeg har været ude og gå i dem. Jeg har min i en størrelse 40, og så har de jo det her flet
kryds i mørkebrun, og de er bare, de er stilede. Jeg kan lide dem her. Så har jeg også bestilt en helt normal hvid hørskjorte. Det her, det er, jeg er ret sikker på, at det er 100% hør. Ja. 100% linen. Så det er jo også en rigtig sommerstyle, føler jeg. Den her, den har jeg i en størrelse 38, for at den får et lille oversized look. Bare normal hvid hørskjorte. Det kan man jo aldrig gå galt i byen med. Så har jeg bestilt nogle mega flotte suit pants. Og det var faktisk, fordi jeg faldt meget for farven. De sidder så godt. De er sådan lidt mid-waisted. De har sådan en flot knappelukning her. Og dem har jeg i en størrelse 38 og passer mig også bare perfekt. Så har jeg bestilt en flettet taske. Men det, jeg godt kan lide ved den her, det er, at den har den flotteste mørke røde vinsfarve. Kan I fornemme det? Den er så flot, den her. Og så føler jeg også bare, at den passer til alt. Altså, den er virkelig, virkelig pæn. Og så den er ikke sådan mega stor. Man kan ikke have MacBook og sådan noget i. Men jeg synes bare, at den er super flot, og det var faktisk farven, jeg faldt for. Så har jeg bestilt nogle jeans, og det er to af mine yndlings jeans inde på Naked. Hvad er det, de hedder? De hedder Long Loose Midwaist. Jeg skriver lige, hvad de hedder her, men der er selvfølgelig også links til dem nede i beskrivelsesboksen. Men det er den model inde på Naked, som er mine sådan yndlings jeans. Så jeg har bestilt et par sorte, og de er så flotte. De sidder så godt på en. Jeg har brugt dem så meget, de andre jeg i hvert fald har haft. Og dem her har jeg i min størrelse 38, og de er bare så gode. Og så vil jeg lige bestille en farve, som jeg egentlig ikke har. Det er sådan en mørk jean. Så det er sådan en mørkeblå farve. Det kan vi også godt lide. Og dem her har jeg selvfølgelig også i en størrelse 38. Det er bare min størrelse. Men dem glæder jeg mig også til at gå i. Hvis de fitter så fedt, som de gør, de sorte, hvilket de jo gør, det samme model, så bliver jeg også virkelig glad for dem her, det ved jeg. Så har jeg bestilt en bandeau top. Det er deres classic corset top, og jeg har faktisk allerede den her i sådan en koralfarve. Den er sindssygt flot. Men nu har jeg altså bare bestilt en sort, og den her har jeg bestilt i en størrelse 36. Den har også noget lidt klisteragtigt gummi noget herinde, så den bliver ligesom op ved brysterne. Den er bare super flot figursyde, og så er der ligesom også plads til, at man kan have bryster i den. Så virkelig flot, simpel korset top. Jeg ved heller ikke, om man kan se det her, fordi den er sort. Men der er også nogle syninger, der går ned her, og det synes jeg er vildt flot til sådan at indramme figuren. Så faldt jeg også lige over den her søde, gule sommertop. Jeg har noget for lysegul. Altså, det er virkelig, virkelig flot, synes jeg. Den her har jeg en størrelse small, og så er den sådan lidt ribbet, strik-agtig. Og så har den ligesom den her twist-knude heroppe. Det synes jeg bare er pænt. Så virkelig cute sommertop. Så jeg bestilte den flotteste jakke / bluse hjem. Det er nok mest en jakke, men det er den her, og jeg så også, det var for sådan en Hanna Schönberg edit. Den har jeg i en størrelse 38, og den er i den flotteste mørkeblå, navyblå farve. Og så er jeg bare blevet obsessed med sådan en lynlåse jakke. Jeg synes bare, det er virkelig pænt. Den er sådan lidt cropped i det. Den går i hvert fald ikke ned over numsen, hvilket jeg også rigtig godt kan lide. Jeg føler bare, at den er virkelig, virkelig flot, så jeg glæder mig til at gå med den her. Og så til vinter, så tænker jeg også, at man kan bruge den som en bluse. Ej, det bliver godt. Den her ved jeg bare, jeg er virkelig glad for. Det sidste, jeg vil vise jer, det er en kjole. Det er faktisk efter, jeg har været til bryllup, så er det gået op for mig, at man er sgu nødt til at have nogle lækre kjoler i sit skab, som man kan bruge til sådan nogle arrangementer. Så jeg fandt den her søde kjole inde hos Naked. De havde den både i den her gule farve, og så har de den faktisk også i lyserød. Men nu tænkte jeg, at jeg går med den gule. Det var faktisk lidt svært for mig at beslutte mig. Men den her har jeg taget i en størrelse 36, og det er ligesom bare sådan en, der har de her, hvad hedder sådan noget, lag. Så har den de her stropper, og så omme på ryggen, der kan man så binde dem til. Så den glæder jeg mig til at prøve. Og så det sidste, som jeg har at vise jer, det er faktisk bare fordi, jeg manglede det. Jeg manglede nogle høje hæle, som jeg kunne gå i til arrangementer, som ikke var sorte, men som var mere lyse i det. Så der fandt jeg de her beige. Det er jo ikke stiletter, for de har sådan en blokhæl, men det gør det så også meget nemmere at gå i. Og jeg tænkte faktisk, det var, hvis jeg skulle til et eller andet bryllup, så ville det her være meget pænt sammen. Så dem har jeg i en størrelse 40, og dem tror jeg bare, jeg bliver rigtig glad for. Det er godt at have nogle lyse sko også. Jeg har nemlig kun sort hæl. Så det er meget godt også at have dem her. Dem kan jeg bruge til praktiske anledninger. Men de er også flotte, selvfølgelig. Så det var egentlig alt for mit Naked haul i denne måned. Jeg håber måske, at I fik lidt inspiration af mine køb, og så kan I finde links til det hele nede i beskrivelsesboksen. Og så husk, at jeg også har den her rabatkode, MassenYT, som vil være gyldig i en hel uge. Den giver altså ekstra 10% rabat på alt det her rabat, de har inde på deres hjemmeside lige nu. Summer sale! Så lad os egentlig bare fortsætte med vloggen. Pyha! Jeg blev lige pludselig mega sulten, og så kigger jeg på klokken og ser, at klokken er 6:30, så det forstår jeg da godt. Men jeg forstår bare ikke, hvor er hele min dag løbet, altså jeg ved ikke seriøst ikke, hvor den er blevet af. Men jeg tænker, at vi skal lave mig noget
aftensmad, og jeg har den her Tex-Mex inspireret oksekødspasta. Så den tænker jeg, at jeg vil lave. Der står også, at den kun tager 15 minutter, så det er spitsen. Jeg er sådan rystsulten. Altså, jeg er ægte sulten. Det regner. Ej, den her dag har været så underlig vejrmæssigt. Men jeg er glad for, at jeg bare skal stå og lave mad nu. Så jeg tænker lige, at jeg vil bækse det her sammen, så jeg kan få noget at spise. Og nu skinner solen. Den ser skønt. Hele dagen. Så han bare skiftet. Så jeg er i gang med at koge nogle pastaer. Og så er jeg i gang med at lave det her oksekød. Lige nu er der løg, peberfrugt, oksekød og krydderier i. Så skal jeg faktisk lige have dem her i nu. Så har jeg fået lavet den her pastaret. Den blev faktisk mega lækker. Og det var mega nemt at lave. Så nu vil jeg bare lige anrette det i en skål. Ej, se lige hvor lækkert det ser ud. Jeg glæder mig til at spise det her. Jeg knapper også lige en kold Cola Zero op. Ah, det er sgu lækkert. Og solen skinner derudad. Og det lugter lidt. Et Paradise sæson 8 afsnit. Så guys, jeg er faktisk obsessed med den her hårstil, hairstyle. Men sagen er den, jeg har haft en total chill dag i dag. Faktisk bare sådan, yeah. Hvad har jeg lavet? Nu er klokken blevet ret mange. Klokken er blevet 22.39. Jeg glæder mig faktisk ret meget til i morgen, fordi sådan, det er fredag, og Katrine hun bliver færdiguddannet som designteknolog hos Kea. By the way, vi har jo vores tøjmærke, som er kommet ud. Og det skal selvfølgelig fejres, så hun holder fest. Privatfest! Ey. Så det glæder mig faktisk til. Jeg har heller ikke sådan, jeg har ikke drukket alkohol i en måned, tror jeg. Det bliver hyggeligt. Så det bliver dejligt med fredag. Og så har jeg heller ikke sådan nogen planer lørdag. Så sådan, det bliver bare sådan, måske en tømmermandsdag. I don't know. Det gør det nok, fordi hold kæft. Jeg er da begyndt at få tømmermænd. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg vil fjerne min makeup. Og så vil jeg lægge mig ind i min seng. Og så vil jeg sove og vågne i morgen og have en dejlig dag. Så den her vlog blev meget chill. Men I siger også, at I godt kan lide mine vlogs, hvor der ikke sker det store. Måske er det, fordi I synes, det er relaterbart. Så sådan en vlog fik I den her mandag. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I har set med. Og hvis I har set hele vejen her selv, så gå ned i kommentarfeltet og skriv neglebørste. Rens mine negle, fordi de er blevet lidt lange. Se, det er mine ægte negle. Jeg synes, I er ret seje. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Og hvis du ikke abonnerer på mig endnu, så husk også at gøre det. Like den her video, hvis du godt kunne lide den. Og så har jeg egentlig ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses igen i alle mine nye fremtidsvideoer. Og selvfølgelig på næste mandag. På næste mandag laver jeg en uge i mit liv. Jeg vlogger nemlig hele næste uge, så det skal I glæde jer til. Så ha' det godt, indtil vi ses igen. Hej hej!